til Dare to Award, fordi han har det personlige mod til at reagere. Fordi han startede Børn, Unge og Sorg. Janus Metz er et menneske, der i høj grad lever op til ordene dare, care og share. Lars Christian Brask er en sand Dare to Geronimo hero. Nu er tiden oprunden til, at vi skal udnævne vinderen af årets Dare to. Damer og herrer, årets vinder er Preben Engelbrecht. Tusind tak for det. Det er ganske overvældende. Og i forvejen er jeg jo så sindssygt privilegeret gennem de sidste 15 år og har lavet det, jeg brænder allermest for. Og så vil jeg også på en pris for det. Det er faktisk mere overvældende, end I måske tror. Og jeg kan sige noget, det er fuldstændig rigtigt noget af det, jeg virkelig har gået på i Sabat. Det var jo lige præcis det her 3 timers power branding. Fordi det er noget af det, vi har rigtig meget brug for. Børn, unge og sorg har en række udfordringer. Der er sikkert rigtig mange af jer, som ikke har hørt om os. Og vi er jo faktisk den eneste organisation i Danmark, som alene er nær sagt om morgen til aften arbejder med at hjælpe børn og unge med syge forældre. Og derfor er det også utrolig vigtigt, at man ved, at det eksisterer, når man har brug for os. Så der er en kæmpe udfordring der. Vi har også en ret stor udfordring i forhold til økonomi. Vi er jo også rigtig hårdt ramt af, at der er besparelser i forhold til stat og kommune. Vi skal også til at tænke i nye baner i forhold til, hvordan vi kan skaffe finansiering fremover. Og meget gerne noget, der er lidt våget, og noget, som man kan sige, en andre i gang med at gå indtil videre. Og så er der også en kæmpe udfordring i forhold til politikere og også offentligheden. Der er faktisk ret mange sygdomsramte familier, som er så hårdt ramt, at deres børn udsættes for omsorgssvigt. Og det er der ikke ret mange, der er klar over. Så man kan sige, så en af de børn, de møder, har man ikke sige så meget brug for hjælp, som i forhold til børn, som måske har syge forældre, eller har forældre, som har Så jeg ser rigtig meget frem til de her 3 timer. Og så har jeg taget, man kan sige, et citat med fra en af de unge, fordi det er jo normalt dem, der siger, at de kloge ting, har jeg fået ud af. Og det er et citat fra Nynne, som var 17 år, da hendes mor døde. Hun har ikke nogen far, det vil sige, at hun var forældreløs, og ikke kun blive 18 år. Og hun har i 2,5 linjer sagt noget helt præcis i forhold til, hvad det har betydet for hende at komme hos os. Hun siger, det er ligesom, at soveforløbet er en klatrevæg, man klatrer opad. Og så er gruppemøderne og samtalerne i børn, unge og sorg knupper, man holder fast i og træder fra på. Og det gør, at vi ligesom kan komme videre og ikke bare gå i skole. Tusind tak. Savior that we need.